Og så, efter min turné med Lion Queen var slut, blev jeg kastet som Maggie i musicalen Maggie og de magiske overalls. Overalls? Du vidste overalt allerede. Wow. Det føles så underligt at være tilbage. Så mange minder. Som for eksempel, da du mødte Austin, skrev sangen med Austin, blev forelsket i Austin. Jeg kan godt høre, hvad du prøver på, og jeg gider ikke at snakke om det. Austin er fortid, og jeg tænker kun på fremtiden. Nu hvor jeg er færdig med universitetet, er jeg parat til at koncentrere mig om musikken. Det er jeg glad for, at du siger. Forget, hvem der har booket dig til Helenshowet på fredag. Hvad? Helenshowet? Ja. Det er jo fantastisk! Dine fans har ventet så længe på at høre nyt fra dig. Hvad? Skal jeg synge en ny sang? Jeg bør nok lige advare dig. Jeg har haft så travlt med studierne, at min sangskrivning er blevet lidt støvet. Ali, du har aldrig i livet skrevet en dårlig sang. Lad mig høre, hvad du har. Always wear your shower shoes in the dorm bathroom. It's a breeding ground for fungus. Uhada. The airline lost my luggage. Jeg skrev det i lufthavnen, fordi jeg mistede... Din bagage. Ja, jeg har fattet det. Og så Atlanta i aften og i morgen, og så kommer jeg tilbage til Miami og giver koncert i weekenden. Glæder mig til at se dig, Des. Det gør jeg også. Hvad så? Er du okay, Austin? Ups. Er du der endnu? Hey, ved du, at Trish har booket dig til Helenshowet på fredag? Ja, det bliver sjovere at være med i Helenshowet igen. Det var jo der, det hele begyndte for mig. Nå, men jeg er endelig blevet færdig med min film. Austin og Ali sagaen. Så jeg håbede lidt på, at I to ville lave at vise et par klip. I to? Ali kommer da ikke, vel? Hvad? Nej, altså jeg sagde jo to. Altså du totalt vil give mig lov. To. Tagelse. Men ikke for noget. Vil det være så slemt, hvis Ali var der? Jeg mener, det er hun ikke. Men hvad nu hvis hun var? Des, du ved, hvor hårdt det brud var for mig. Det gør stadig ret ondt. Jeg er overhovedet ikke parat til at se Ali igen. Hej, Des. Se, hvem der er kommet. Ali! Det var tæt på. Velkommen til Helenshow! Ja! Og den Mone, du skal på om 10 minutter. Skulle jeg have sagt for 9 minutter siden, så du skal på om 1 minut. Nå, kammerat, jeg har lavet som om det er hvilket som helst talkshow. Der er ingen grund til at gå i panik eller være nervøs. Hvorfor skulle jeg gå i panik? Se, det er lige præcis det, jeg mener. Fald nu ned! Hey, Trish. Tusind tak, fordi du har fået mig i Helenshowet. Du er virkelig en god veninde. Det er jeg. Men husk nu, uanset hvad der sker i showet i aften, så skal du vide, at jeg altid forsøger at være den bedste ven som muligt. Ja. Den bedst mulige veninde. Bedste. Ja, så? Ali Dawson, du skal på om 1 minut. Skulle jeg have sagt for 55 sekunder siden, så du skal faktisk på nu. Okay. Vi har et fantastisk show til jer i aften. Jeg glæder mig helt vildt til de her to gæster på scenen for første gang sammen i flere år. Austin Moon og Ali Dawson! Oh yeah! Mærk kærligheden! Sådan! Det er helt rigtigt. Austin og Ali på Disney Channel.